Første del af butiksindsamlingen er veloverstået. Der er næsten 6.000 indsamlingsbøtter og knap 2.000 stregkodeblokke sat op i hele Danmark. Og det vil jeg markere med en videohilsen til jer. Så hej. Nedenfor så har jeg skrevet lidt praktisk information, som I meget gerne må læse. Og så er der kun tilbage at sige rigtig god påske til jer alle.